Godmorgen. Ja, så sidder mig og Thea i bilen, og vi er på vej ind til København. Fordi vi er på vej ind og lave det, som er vores yndlingsbeskæftigelse i weekenden, når det vel at mærke er værd til det. Vi er på vej ind for at køre på skateboard. Siden jeg var teenager, har jeg kørt på skateboard, og ja, da jeg begyndte at studere på HTX, der stoppede det. Der blev piger og alt muligt andet meget mere interessant, end at køre på board. Men ja, for en, 6-7 år siden, der fik vi en kunde i Media Mouse, som lavede custom designet skateboards, og det triggede et eller andet i mig. Så jeg købte min første board igen, og så kom jeg altså i gang med at køre. Det var fantastisk. Ja, yeah. Jeg har ikke kørt det der. Jeg er ikke den der kører og laver de vilde tricks eller sådan noget. Det er sgu blevet for gammel til for sit liv. Det tror jeg i hvert fald. Det virker som om, at tyngdekraften er blevet kraftigere, og betonen slår noget hårdere, når man lander. Men ikke desto mindre, så elsker jeg stadig at køre herude. Og så kører jeg jo sammen med min datter Thea. Hun startede med at køre, da hun var 5 år gammel. Lige efter hendes 5-års fødselsdag, der gav jeg hende hendes første skateboard. Og nu er hun 7. Og kører stadigvæk. Så det her, det er et fristed for os, hvor vi tager ud og skater og hygger os og har noget far- og dattertid med hinanden. Og når vejret ikke er til det, jamen, så kører vi jo så i nogle af de indendørs skatecentre. Men det her, Fælledparkens skatepark, eller hvad man skal kalde det, det er der, hvor vi primært er. Og hvis du ikke ved, hvor Fælledparken ligger, jamen, Parken Stadion, det er nok et meget godt eksempel i København. Hvis man ikke ved, hvor FCK hører til, så føler man i hvert fald ikke med i fodboldens verden. Men ja, Parken Stadion, det ligger 300 meter fra, jeg kan kigge derover lige nu. Midt imellem der og Rigshospitalet, der ligger så Fælledparken, Skatepark, hvor vi altså er i dag. Og ja. Det jeg er i gang med lige nu, det er at prøve at få mit GoPro sat fast på mit skateboard. Men det er lidt sværere end jeg egentlig havde troet. Jeg havde regnet med at kunne sætte det fast bare med at være kraftige elastikker, men det virker som om, at det rigtig bliver siddende fast, der har det her fald af. Og hvad jeg ikke har lyst til, det er at få det her til at sidde fast ind under mine trucks, eller blokere det i min hjul, eller i hvert fald gøre et eller andet utilsigtet med mit board. Så i hvert fald ikke, mens jeg står på det. Det er egentlig meget sjovt omkring det her med at køre på skateboard. Jeg synes, der er en god tråd over til iværksætteri. Fordi lige præcis det med at stå på skateboard, det passer faktisk rigtig godt til det med at være iværksætter. Fordi det kommer ikke til dig kvit og frit. Hvis du ikke øver dig på dit skateboard, hvis du ikke lægger rigtig, rigtig mange timer i bare at blive god og kunne tænke, jamen, så bliver du aldrig god. Altså, det kræver virkelig en høj indsats for at få resultat ud af det. Og det samme gælder altså med iværksætteri. Det kræver tid og kræfter, og tingene kommer altså ikke gratis til en. Man bliver virkelig nødt til at satse ind imellem, ligesom her, og ja, tage det ud over grænsen af, hvad man normalt ville have gjort, og så laver man det ligesom bagved os nu. Det hører med i iværksætteriet, altså at man tør at tage nogle chancer og tage den ud over nogle grænser, hvor man normalt ellers ikke rigtig har trådt over. Og så også det her med, at ja, på skateboards og sådan noget, jamen altså, man falder og slår sig og får nogle blå mærker, eller det der er værre. Og det gælder altså også inden for iværksætteri. Nogle gange, der tager man altså nogle drøn, større eller mindre, men så er det altså op og køre igen. Det er jo det, der er med til at gøre en
dygtigere. Det er der, hvor man lærer noget. Og det samme gælder jo altså også omkring det her med at købe skateboard. Jamen, hvis du ikke falder, altså hvis du presser dig selv ud over grænsen, hvor du ikke imellem styrer dig, jamen, så lærer du ikke noget nyt. Du bliver ikke bedre. Sådan er det. Nå, nu vil jeg lige komme videre med mit GoPro-projekt her, fordi jeg har en lille plan om, at du skal med ud og køre en lille tur med mig. Det tror jeg nok skal komme til at fungere. Ja, det finder vi ud af. Nu kommer du i hvert fald med ud på en køretur. Og så gad den ikke at blive siddende mere. Så det var det. Slut for den her 25. Tak for at du kiggede med. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere? Så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar. Fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.